Du må ikke sætte foden ned. Enten stopper du. Jeg er så svimmel. Hvad? Du må ikke sætte enten. Det gamle ægtepar, det er. Jeg er så svimmel. Vi kan ikke mere der, mand. Det kan vi lidt nu. Tryk. Vi kan ikke mere der, mig. Prøv at se, hvordan jeg er blevet her. Det er pilskyld. Ej, jeg er vildt så træt. Rejs dig op, Pede! Giv ham en hånd! Ej, jeg kan virkelig bare lukke pizza. Vi kan bare sådan lugt, så det er bare klamt. Du ved. Ikke op? Han lavede bare en nik. Kom nu, Peter! Normalt, Du kan have en tur mere, eller? Ja, jeg har lige været på. Ja, vi tager sammen så. Nej, hvor tager den sammen med tryk. Tag lige sammen. Ej, jeg brækker mig. Jeg kan allerede se nu, at jeg brækker mig. Okay, så sæt op. Og du skal ikke hoppe af. Ja, du skal med mig så. Han skal med ham så. Peter, du skal skubbe i midten. I midten, hvorhen? Ja, den der stang der er jo. Hold nu fast, Peter! Nej, hvorfor skal jeg gøre det hele tiden? Tryk! Hold nu fast, tryk! Og se, det er ikke engang hurtigt, jo. Er det? Hvad laver I? Gør det ikke hurtigt, mand? Prøv at se Sune. Prøv at se Sune. Prøv at se Sune. Han presser dig! Nej! Gå nu da! Nej! Han kravler mig, mand! Det er godt, vi har det godt herude på sidelinjen, du ved. Ej, hvor er jeg rundt til, at jeg skal se. Rundt tosset, hold nu kæft. Ej, Morten. Ej, skal vi ikke gå hjem? Vi får ikke ret mange penge på det her. Nej, vel? Så kom der lidt i gang, mand! Ja, rejs mig op, ja! Jeg skal virkelig lade pupper. Ja, kom nu op og stå der! Kommer din idiot! Nå, der er først, jeg bør være den store idiot. Du er fandme en idiot, du er. Det er en mand, der kurer det der.